sci-fi. Vi kan også prøve den omvendt nu, at du starter op med kagen, og så når vi så siger, at det er fint nok, alt er godt, så går du ned, okay, og så tager du noget af din drink i stedet for. Ja, så jeg tager det bagefter. Ja. Kan man køre? Så bare sidde med den sådan lidt heroppe. Ja. Værsgo. Christian? Skål. Skål. Ja, skål Christian, og tillykke. Skål. Hvem er Christian? Ej, jeg begynder at grine, undskyld, du er sjov. Du er alt for sjov. Så. Christian, tillykke. Du trådte ind i de voksnes rækker. Vi kører. Hvorfor kigger du væk, så? Kom her. Tillykke, Christian. Skål. Pres alle sammen. Skål. Ja, skål Christian. Tillykke. Hvem er Christian? Du ringer. Det er flot. Du ringer. Ja. Tak. Tillykke. Hold kæft. Ja. Okay. Skal I meget køre? Og der skal ikke ild i den her? Jo, godt mand. Brænder den så ikke, eller hvad? Sådan, vi kører. Og værsgo. Christian. Skål. Ja. Skål. Skål. Så. Skål, Christian. Ja, skål Christian, og tillykke. Hvem er Christian? Det er flot. Flot. Spis bare videre. Det er rigtig godt. Men godt? Tak. Skål. Prøv lige at øve mig der. Skål, Christian, og tillykke med dagen. Kameraet kører, så du skal den bare. Det er svært. Ja. Flinsen, du er rigtig røvhul. Okay, skål. Okay. Tillykke, Christian. Den er lukket, den her. Tillykke, Christian. Tillykke med dagen. Skål. Skål fra os alle sammen. Skål. Ja, skål Christian. Tillykke. Nej, okay. Flinsen, nej, vi kan ikke finde. Vi kan ikke finde. Jeg behøver slet ikke. Tænk på noget. Kan jeg køre med dig hjem? Ja, det kan du godt. Tak. Det bliver rigtig godt, tror jeg. Tak. Okay, jeg kunne ikke.
Nej, du skal ikke fokusere på vin. Okay. Nej, for der er ikke mere vin. Så du bare Prøv, på nu har han vin på læberen. meget. Prøv lige ud at kigge svejl. Klar. Ja. Du siger bare til. Vi kører. Vildt at slå det hyld. Jeg er også glad for, at du endelig kunne komme. Det har jo været lidt hektisk. Og dufter også godt. Nå ja, det er æbler. Er det æblelys? Ja, æbletærte. Skål. Skål. Er den god? Jamen, tag den bare, fordi jeg gør lige sådan her først, men trummer lidt. Vi kører. Værsgo. De har 2, ikke? Er der ikke? Kommer den ikke igen? Ja, Så er det mig, ligesom. Ja. Ja. Skal vi hjælpe igen? Ja, lad os bare det. Men det er sådan gay shit. Okay, lad os lige prøve en gang. Prøv så. Okay, jeg har en. Okay, du prøver lige at lave en med. Okay, er du klar? Prøv en gang. Du skal ikke være så indbydende. Nej, men... Det er fordi, jeg skal være lidt udfordrende for mig. Okay, Prøv en gang okay. med have lidt knyttet. Ja. Ikke fik spiller hånd. Okay, er du klar? Kører vi? Ja, vi kører. Ja. Du spiller penge, Carsten. Skal du ikke gøre det der på en anden måde? Er det for meget? Okay, lad os prøve igen. Okay. Pas dreng. Sagde du? Hvad var det for en lyd? Ja. 100%. Jeg skal også dig. For helvede. Din gamle bøsse. Din gamle, du er en hængerøv jo. Hvorfor har du ikke sagt noget? Jeg er helt vildt forelsket i dig. Du forelsker mig. Meget. Din gamle hængerøv.